Ding, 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 ding. Kyllingsjul. Kylling var gået hen til våbenbutikken for at købe en AK-47. Men Kylling havde allerede en AK-47, så han ville købe småkager til Bamse. Men ham manden havde tilbud med, som var en økse. Han sagde til Kylling, at det bare var falsk blod, der var på. Men Kylling ville ikke købe øksen. Så Kylling gik hen og købte småkager hos bageren. Ding, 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 ding. Kylling var blevet ked af det. Kylling havde fundet ud af, at der ikke var nogen småkager tilbage. Men så han ville gå ind og sige det til Bamse, selvom han havde lovet at give ham en kage eller nogle småkager. Kylling bankede på, døren der åben. Så han åbnede døren. Der var helt mørkt. Kylling tændte lyset. Bamse var under dynen, og der lå en økse med blod i. Helt den samme, som ham manden havde vist i butikken. Fortsæt!